Hjerter. Jeg sværger, jeg har det hele med baseballbat, din hue, ræb, burger, gaffetape, kat og nøgler til kælderen. Okay, så hvor skal vi mødes? Med mand, så jeg tror, vi skulle mødes bag den gamle lagerbygning. Endelig! Hitse med min hue. Okay. Øjeblik. Først var du min ven, du var alt for mig. Alting betød så meget mere, når jeg var nærmest dig. Med dit fjæs, når du ser på mig, gør det alt sammen det værd. Måske jeg ser, men jeg kan slet ikke lade være. Og nu er du her, jeg er kun for dig. Jeg er så meget stærkere nu, og så vil du besejre mig. Jeg skulle have dræbt dig, men jeg kunne. Jeg skulle have drømt om halsen. Det er alt sammen for sent. Jeg er en kamp, hvis du så hvad, så kom du af. Jeg slår dig ned. Dit blod vil løbe. Du skal føle, hvordan jeg led. For ikke dig, der sagde din fanden var det den. Ja, det var skæbben. Rød så det er åbent som et salg. Nu har du valgt. Venskabet faldt. Dum-di-di-dum-di. Jeg kan godt lide burger og burrito. Og så pizza, stor bøf, og fritter fyldt med ketchup, lækker sausage, yoghurt, nachos, stil, bare sag, nam, is. Og jeg elsker donuts. Ja, det gør jeg. Fyldt med creme og sylte og tøj, gigaburger, yeah. Coca-Cola 7-Up, Fanta. Coca-Cola 7-Up, Fanta, yeah. Jeg havde noget på hjertet. Ja, det gjorde jeg vist. Så spyt dig ud, Fødling. Jeg er monstersulten. Hold nu kæft med din mad. Tror du, jeg er kok eller sådan noget? Du holder din kæft. I er som et eventyr. Skønhed og udyret. Du skal ikke have hjertet for et udyr. Nej, misagi. Han er nu mere bare en lille skønhed. Hold dig væk fra mig! Fødling, han kan. Så skal han få Fødling. Hjerter, jeg tror, jeg har pakket noget forkert. Hvad nu? Stod der halvnøgen pige på den pakkeliste, du gav mig? Hvad? Ja! Jeg sværger, det var ikke det, du skulle pakke. Jamen, Hjerter, jeg var totalt sikker på, at jeg pakkede en kat. Det var den skide burger, som distraherede dig. Var det ikke? Styr lige din svaghed for pomfritsovs. Jamen, Hjerter, katten, burger. Så ved du, hvad alt det her går ud på? Ja, det gør jeg. Jeg har boet under den buddeseng i 2 uger nu, efter jeg blev væk fra Junior. Hvis du fortæller mig om det, så skal jeg nok finde Chilo til dig. Ja, okay. Jeg hørte det hele. Den fede sad på toilettet med sådan sure og fortalte ham om planen. Hvad? Toilettet? Sad du bare søsat den brune kutter? Sig mig, skider du bare på vores plan? Au. Hjerter, stop. Rolig. Ja, når man ser på de to, kan man godt forstå, at visse dyrearter æder deres børn. Ja, hvor kom du fra? Ja, nu skal du høre, ja. De vil binde dig, bruge dig som en tøn til fastelavn, og så slæbe dig ned i en kælder. Ja. Så det vil de. Nico? Så er du der! Troede du virkelig ikke, der skulle mere til at besejre mig? Du er så naiv. Slip så! Vi skal bruge en kat til Vanya. Jeg svæver. Det vil du ikke vide. Lad os så finde, hvem vi kender. Nej! Slip! Hjerter, hjælp for mig!